Så har vi igen Jan på slap line. Og så når det bliver lagt ud til de forskellige firmafrokoster, der skal afholdes, så det er tumlingagtigt. Man rejser sig op for at falde, og så rejser man sig op igen. Det går ligesom om Jan er blevet gal nu, og nu skal han fandme op for enhver pris. Men jeg er nærmest Kilimanjaro, han er på vej opad. Han burde jo have ræb og pigge på sine sko for at komme. Kasper og jeg har så været heroppe nu i 5 minutter, ikke? Nu prøver vi lykken på den anden side. Prøv den udenom brønden. Det bliver så stort, at han kommer halvvejs op. Ja, jeg tænker, havde man dog bare en helikopter. Og det er nok meget nemmere der, så man ikke så start. Stopper han nok også på brønden, når han rammer nu. Jeg tager et par billeder herop til dig. Nu bliver jeg i tvivl.